nok helt sær. Vi er ikke ensomme, vi skulle sammen. Line, kan I se det? Line, kom forbi og sig at Line I har det. Vi har hele pakken. Savnet bestemt. Særlig, det er et sjovt ord, det vil klare den. Det er noget jeg ikke tror, vi har lavet grimme ting, det har jeg også gjort. I jeres fremtid, det vil blive stort, det er tid til at vinke. Og så hej, har vi lyst til at sige det nej, den verden, ikke en leg, nej. Find en retning, kom nu bye. Vi vil lige komme forbi og sige at Nine I har det. I har hele pakken. Smilet er stort. Line gik 2 små skridt, og I blev flottere med årene. Så kommer tårerne.